Jeg vil prøve at vise, hvordan man kan løse en separabel differentialligning. Og som udgangspunkt så har jeg taget et eksempel her, og det skal jeg prøve at se lidt nærmere på. Men en differentialligning er separabel, hvis den kan skrives på den her form, hvor vi har dy, dx. Det kan skrives som produktet af en funktion f af x, der kun eller en funktion f, der kun afhænger af x, gange med en funktion, der kun afhænger af y. Så det skal vi se, om vi først kan få splittet den her op. Så hvis jeg vælger, at den første funktion, altså f af x, det bliver 1 over x, så kan I skrive ind, hvad den anden funktion skal være i det her felt. Det får jeg lige et øjeblik til. Godt. Vi skal finde en størrelse, som når man ganger den med 1 delt med x, for det der står heroppe. Så vi kan prøve at splitte det her op. Og sige, jamen, bryggen herop, det er en eller anden størrelse, delt med x. Og delt med x, det svarer til det her. Så den størrelse, der er tilbage, det er de her 3y minus 1. Så hvis vi ganger de her to ting sammen, så har jeg præcis samme værdi herovre. Så på den her måde har vi skrevet differentialligningen, så det er tydeligt, at den er separabel. Og her er det måske vigtigt lige at få en parentes omkring her, fordi det her minus 1, det skal også deles med x. Så langt, så godt. Så nu tager vi differentialligningen og fordeler den på den her måde, og så samler vi x og y på hver side. Sådan at vi får alt med y på venstre siden, og alt med x på højre siden. Så vi skal dele med den her 3y minus 1. Så vi får 1 delt med 3y minus 1 på den ene side. Vi beholder stadigvæk dy, og så har vi dx, vi flytter over på den anden side, så vi har 1 delt med x, dx her. Så langt, så godt. Så skal vi af med de her dy og dx, og det kan vi gøre ved at integrere på begge sider. Så vi tegner et integraltegn. Og så kan vi starte med at se på højre siden, altså den størrelse her, og se, jamen, hvad bliver det til. Det her integral, det kan I umiddelbart løse, så jeg vil lige bede jer om at skrive op, hvad det her bliver til i firkanten. Sådan. Slår I op, så skulle det meget gerne give den naturlige logaritme til tallet x, og ofte vil I også se, at der står numerisk værdi omkring x. Det går jeg ikke lige så meget op i nu. Så skal vi se på den anden side af ligningen, og den bliver nok lidt mere drilsk, fordi vi kan ikke umiddelbart finde den her ene integraltabel. Men vi kan omskrive den relativt let ved hjælp af substitution. Og når vi ser sådan noget som det her over med 1 delt med en konstant gange y plus en konstant, så kan vi prøve at se, om vi kan substituere nævneren. Så det giver ideen til at finde eller substituere med størrelsen y eller u, der hedder 3y minus 1, fordi det er det, der står i nævneren. Og for at vi kan substituere, så skal vi også hitte ud af, jamen, hvad er du med hensyn til dy. Det kan jeg lige skrive her i feltet. Og til sidst, så skal vi have hittet ud af, jamen, hvad er dy, hvis vi nu udtrykker den ved hjælp af du og eventuelle andre dele, der skal indgå i udtrykket. Så det får jeg lige et øjeblik at skrive ind her. Den første del med at finde du dy. Der skal vi differentiere udtrykket herover med hensyn til y, og så ender vi med at få et tretal. Og så for at bestemme, hvad dy er, så skal vi have omorganiseret det her. Vi skal have delt med tretallet, og vi skal have flyttet dy over på den anden side, og så får vi, at den bliver en tredjedel du. Og det kan vi så bruge til at skrive integralet på følgende måde, at vi nu har 1 over u gange med en tredjedel du. Den der tredjedel flytter vi ud foran. Sådan her, så har vi en del med u du. Og den værdi, det må være cirka det samme som det, vi havde fat i før. Det er i hvert fald samme form. Så vi ender med en tredjedel naturlig logaritme til u plus en eller anden konstant. Lad os bare kalde den c1. Og det her kan vi gange ud, sådan at vi får en tredjedel
naturlig logaritme til u plus en eller anden konstant C2, hvor jeg så har gang i den der en tredjedel på. Så den ligning, vi nu har, det bliver noget at stige med det her med, at naturlig logaritme til x, det skal være lige med en tredjedel af den naturlige logaritme til u plus en eller anden C2. Så kan vi lige substituere tilbage med u, sådan at der egentlig står y. Så det bliver det her. En tredjedel naturlig logaritme til 3y minus 1 plus den her størrelse C2. Og vi havde stadigvæk ln til x herover. Så vil jeg gerne af med den her en tredjedel, der bliver ganget på ln. Så jeg ganger igennem med 3 på begge sider. Så får jeg 3 ln til x er lige med ln til 3y minus 1 plus C2. Og så benytter jeg en regneregel, der hedder, at en eller anden konstant gange ln til en anden værdi, det er det samme som ln til den anden værdi, det er tilfælde b, opløftet i den første. Og på den måde kan jeg nemlig slippe af med tretallet, der står foran ln. Og så er vi ved at være på plads. Så nu har vi ln til x i tredje, skal være lige med ln til 3y minus 1 plus C2. Og så skal vi se, om vi kan slippe af med funktionen ln. Og der er det så praktisk, at hvis vi tager tallet e og opløfter det i ln til en eller anden størrelse x, så giver det x, hvis x er positiv. Sådan der. Så det kan vi gøre på begge sider. Så vi ser e opløftet i ln til x i tredje er lige med e opløftet i ln til 3y minus 1. Og så har vi e opløftet i summen af to ting. Det er det samme som e opløftet i den ene ting gange med e opløftet i den anden ting. Sådan her. Og så kan vi ellers lade e opløftet ln til et eller andet gå ud med hinanden. Så vi ender med, at der står x i tredje lige med 3y minus 1. Og alt det her skal vi så have gange med en eller anden konstant C3. Fordi e opløftet i en konstant, det er også en konstant. Så er vi næsten færdige. Vi mangler at isolere y. Og det burde også være til at gå til. Lad os prøve at se, hvad vi får fat i her. C3 kan vi flytte over på den anden side. Sådan at vi har en eller anden konstant C4 gange med x i tredje er lige med 3y minus 1. Så tager vi den her minus 1, flytter over på den anden side og deler med 3. Så har vi C4 gange x i tredje plus 1 delt med 3, og det skal være lige med y. Så det her, det er vores løsning til differentialligningen, hvor C4 er en eller anden konstant. Og lad os lige tjekke, at det rent faktisk er løsningen til differentialligningen. Hvis vi lige husker, at differentialligningen sagde dy, dx, og så havde vi 3y minus 1 skulle deles med x. Så kan vi prøve at indsætte den her løsning på venstre siden og indsætte den på højre siden. Så lad os lige se, hvad det egentlig giver. Hvis vi ser, at dy, dx, det er så det samme som dx med det her udtryk, C4 gange med x i tredje plus 1, og det hele delt med 3. Det kan jeg vælge at splitte op til to brygger med en konstant gange x i tredje delt med 3, og så en tredjedel. Differentierer jeg en tredjedel, så er det en konstant, så den falder bort. Så jeg ender med at have 3 C4 gange x i anden delt med 3, eller bare den her størrelse C4 gange x i anden. Så det var venstre siden. Så må jeg se, om højre siden giver samme resultat. Altså om den her 3y minus 1 delt med x giver samme resultat. Så lad os prøve af.
Så har vi 3 gange. Så skal vi have vores udtryk for y. C4 x i tredje plus 1 delt med 3. Og så har vi minus 1. Så har vi de to tretaller, der går ud med hinanden. Og så skal vi lige dele med x til sidst. De to tretaller går ud med hinanden, så har vi C4 x i tredje plus 1 minus 1 delt med x. Og det giver så C4 gange med x i anden. Og nu kan vi se, at de her to ting stemmer overens. Så det vi fandt, det var rent faktisk en løsning til differentialligningen. Så nu har jeg set et eksempel på, hvordan man kan løse en differentialligning ved hjælp af separation.